den her uge har vi gang i den. Vi har samlet vores tre hold, kvindehold, talenthold og mainhold, her på vores egen lokation, Astralis Nexus, hvor vi laver en masse forskellige aktiviteter på kryds og tværs af de forskellige hold, og ligesom får sat vores aftryk på, hvordan vi føler, at vi forbereder holdet det bedst muligt til en god sæson og det arbejde, som ligger foran os. Herinde der har vi vores talenthold. Og i det næste rum, der har vi så vores nye kvindehold. Så har vi en god snackstation her, og herinde der har vi så mainholdet, som træner og laver deres aktiviteter. Ja, du kan kun spotte der. Det er det eneste, de også kan clear, når den der smoke den op, fordi den spreader ned til venstre. I den her uge har vi vores respektive hold haft opstartsmøder. Det er de sådan her 12 spørgsmål, vi altid plejer at arbejde med. Nogle af dem hopper vi ikke så meget ned i, nogle rører vi mere end andre, og så vil der være nogle, som vi bruger mere tid på. Så har vi generelt arbejdet på at få skabt en tættere relation mellem vores tre hold. Men det der, den der pus der, det er sådan, det var helt klart en af mine power pus. Det er min yndlingsposition, det der. Så vil jeg komme ind, du ved, natdøren. Vi skal lige skyde venten. Det skal du ikke mere. Kan man gøre det mere? Nej, det har de åbenbart ændret. Det er okay. Det var en pissefed oplevelse, vi fik. Det var en gylden mulighed, som vi har fået. Jeg tror, det betyder rigtig meget for både talent og woman, at de er samlet sammen med mainholdet og ligesom er i den samme setting. Jeg tror, det giver noget ændring til selvopfattelsen af en selv. Det her med, at man er godt nok ikke inde i det rum, hvor mainholdet sidder og træner. Der skal man træne med sit eget hold, men det her med, at man er og også bliver behandlet som den topatlet, som man er ved at blive til. På talentholdet har vi lavet en masse forskellige tiltag, som vi ligesom, hvor vi gerne vil aktivere de ressourcer, vi har inde omkring mainholdet, og bruge dem, sådan, så vores talenthold også får den viden, som vi lægger ind med omkring det. Og er der nogle af de principper, som vi kan tage med ind og bruge på vores eget hold? For vi tror jo på, at den måde, vores mainhold arbejder på, det er den gyldne standard for, hvordan et hold skal arbejde på. Og derfor vil vi jo rigtig gerne have den tilgang til at brede sig ned igennem vores talent og vores kvindehold. Når du så lykker, så er det jo selvfølgelig det vigtigste. Det er jo så, at så er det op til, fordi de andre lige vil NB. Eller det er nok, fordi de andre vil NB. Det vil helt klart gavne mig i fremtiden og have så en session igen med Javi. Jeg vil sige, du har to eller tre spillestil, du spiller mod. Okay. Vi har en spillestil, som vi kalder Ice, som basically er folk, der pumper næse i hjerten i starten, og så vil de bare gerne ned lang vej. Jeg havde en MV med Device, hvor det var, at jeg spurgte ind til mange af de sådan, grundprincipper, som en AVP'er burde have. Der er altid meget, man kan lære af de ældre, mere erfarne folk, der er jo. Ja, altså jeg synes, det er fedt, når jeg er så ung som jeg er, så der er jo meget, jeg kan tage ind. Var der nogen af jer, der fik et indtryk af, at de her mainspillere ville være åbne for at snakke med igen? Altså som at være... Ja, altså jeg kan godt starte, fordi du sagde allerede, at jeg kunne skrive, hvis det er her. Så jeg tænker, at han virker meget åben. Jeg kan bare skrive ind, jeg føler for. Så kan han kan godt være, at han ikke svarer med det samme, men han har altså, tid til at svare på et eller andet tid. Og det bliver meget nemmere, hvis I ligesom får integreret jer lidt mere med dem. De har de samme struggles på matchen en gang, som vi også har. Det er bare tweak på en lille smule, der er lidt flere lag på, formentlig, som du nævner der. Ikke? Men det er også, jeg tror også, en øjenåbner med, hvor meget dybt det er. Ja. Altså, det er ikke bare for, det er ikke bare kommet det der. Det er kommet af hårdt arbejde over mange år. Positiv mindset-kultur, det er noget, som vi har skabt her på Astralis. Noget, der er startet omkring mainholdet, men egentlig noget, som vi arbejder ned igennem alle de hold og alle de mennesker, som vi har inde omkring hele det sportslige setup. Det sådan, tager udgangspunkt i, at det her med, at når man skal ind og præstere, så vil man jo rigtig gerne komme med en positiv energi. Man vil rigtig gerne komme med det rette mindset i forhold til at skabe rammerne for den gode præstation. Og hvis du har gået og brokket dig, været negativ i timerne, dagene, ugerne op til, at du skal lave den gode præstation, jamen så er det der, hvor knappen desværre ikke findes. Og det er ligesom vores ligesom, modsvar til det, at vi prøver ligesom, at skabe en kultur, hvor vi føler, at det her det giver afsæt til både læring, men også præstationer. Let's say we were about to have our one-on-one with Alex, our talk about like how you have to develop as an op. What kind of, what's important, how do you define your role, like how do we do, what is your expectations to the role and all that. Let's try and do that. Jamen, vi har været til Reset Workshop, hvor vi har lært lidt som hold, hvordan vi skal reset og blive bedre mentalt, når vi spiller. So the harder you push,
the worse it actually gets. So, but if you kind of let go and just stand with him like this, it'd be easier. Vi snakker sådan lidt om de gode og dårlige sider af spillerne og en sådan, når vi spiller på serveren, hvordan man er som når man spiller godt, hvordan man er som når man spiller dårligt. I know you just gathered, but there's probably already something which you feel like, oh, this is actually a little bit annoying, or this is, or you definitely had it. You had it many times already. You know? but we come up with something where we can talk about it. Like, you can be pretty honest because we worked a lot on that. And also, we wanna. It's common said that we wanna put it up there and see it and have a good discussion, and then we hug it out and we move on instead of like going from steps back. We come forward. Der er altid rigtig meget at hente hos andre. Også selvom man måske ikke er lige god til en eller anden specifik ting. Så vi har jo et håb og en tro på, at vi kan lære hinanden, selvom at der er nogen, der er bedre eller dårligere til Counter-Strike, så vil der være nogen, der vil være bedre eller dårligere til andre aspekter, og dem vil vi rigtig gerne udforske i hinanden. Vi er computerspillere, udover mig, jeg er sportmand. Vi skal lige sørge for at passe det på hinanden i det her, altså, så du ved. Selvfølgelig lad os have det grine om ting, men lad lige være at brække hånden på device, eller du ved sådan. Lige tænk, det kan godt fucking dør. Og det går begge veje. Så sådan, lige tænk over det også med jer selv i forhold til sådan, ja. Kunne jeg undgå, at der kom mod der? Ja, det kunne jeg godt, men det bare det. Og så gør det. 3, 2, 1, kom. Kom, Alex, vel! Vel, Alex! Ej! Nå, jo! Nå, kører du den! Prøv lige at se det der. Hvorfor har du den? Fordi jeg spillede 4 på den. Ja. Og jeg var helt flæk. Og der skal du have støvler. I forhold til det her med at gerne vil skabe den her fællesskabsfølelse, det skal jo ikke bare være noget, man sådan siger sådan Astralis Family. Altså, sådan, vi vil gerne prøve at bringe tingene lidt på tværs og bruge ressourcerne hen over de forskellige hold. Så det er jo med til at skabe den fællesfølelse, håber vi på. Det her med, at talentspillerne og mainspillerne har et eller andet sammen nu, og vi håber på, at det så vil lede til, at de også bruger hinanden lidt mere sådan intuitivt, og der kommer sådan lidt mere den her summe. Vi sidder 3 hold og bootcamper på Astralis Nexus nu her, og vi vil rigtig gerne skabe den her fællesfølelse om, at sådan, det kan godt være, at vi er på forskellige niveauer rent CS-mæssigt lige nu og her, men det betyder jo ikke, at vi ikke kan hjælpe eller arbejde eller have det sjovt med hinanden. Så det er helt klart også noget af det, som fylder rigtig meget, at vi gerne vil prøve at skabe den her ting på tværs af holdene.